Hej YouTube, Trendy Gaming her. Ja, som sagt, jeg spurgte dem på Clash Clans, om vi skulle lave endnu en video, hvis der var nogen på, hvis vi kan se på dem, og jeg skal lige iPhone lige hurtigt, sådan der. Men hvad det hedder, ja, og de vil godt have, at jeg laver en video. Så det jeg tænkte mig. Jeg har allerede trops klar, hvilket jeg synes, det gik monster stærk. Så skal jeg lige. Men det jeg har planlagt, prøv at se. 6 wizard, det her det bliver en rigtig god idé. Okay, så lad os se begge deres spacer. Først ham her Chase, eller hvad den hedder. Nu blev det taget. Jeg ved ikke lige, hvorfor jeg kan se, men det er sådan nogenlunde en space. Jeg ved ikke rigtig, hvad det gør det. Nu viser jeg lige også ham der Keymaster. Jamen, det er så hans base. Han bruger 6 balloner, 21 archers, 16 wallbreakers, 2 healer og 4 wizards. Lad os lige kigge på hans base igen. Jeg ved ikke, om det er stoppet med bug. Ja, det er det. Som I kan se. Okay, hvad bruger han? Han bruger 37 wizards. Level 3. Wow, man. Det skal være lige. Mind if I you your base. Så venter vi på hans svar. Men imens så kan vi lige gå. Jeg skal lige because make videos. Det ser ud til, at Patrick ikke har svaret. Jeg tager bare lige looten. Hvem elsker ikke noget godt? Upgraded. Så nu har jeg det her. Okay. Lad os se. Lad os bare lige tage det sidste, og så tjekker jeg, inden det går fuldstændig bananas. Ja, okay. Lad os se.
Ja, forhåbentlig kan vi finde en base med godt med loot, men ikke alt for svært, så jeg kan få noget loot. Undskyld, klør lige lidt. Så jeg tænker bare, at forhåbentlig går det hurtigt. Forhåbentlig siger jeg. Wow, ham er han ikke engang så mange penge, men fucking syg. Ham er han faktisk okay. Jeg vil godt have en stark elixir, og jeg tror bare, den er for god. Oh my god. Det er bare seriøst løgn. Virkelig. Mind blow. Det ser selvfølgelig ud til, at vi ikke kan attacké en person. What? Men Clash of Clans crashede, så jeg tænker også, det bliver bare en slutter her. Vi ses i fremtiden forhåbentlig.